Ludvig Holberg er født den 3. december 1684 i Bergen. Norges mest opvagte og de to rigers mest internationale by. Hanseaterne havde her deres kontor. Der var tysk og skotsk blod blandet i befolkningens norske, og hollandsk sæd og skik, arbejdsomhed og djervhed, var et forbillede, man havde for øje til stadig efterligning. Bergen var i hin tid en europæisk handelsstad af rang. Ludvig Holbergs far, Christen Nielsen, der synes at have optaget navnet Holberg fra en gård i Trøndelagen, var en bondefødt officer, der fra simpel soldat havde svunget sig op til oberstløjtnant, et træk, der tyder på sjældne egenskaber og ualmindelig tapperhed i en tid, hvor hærens officerer var adelsmænd eller også indvandrede, hvis fremmede karakter gav dem en art adel. Han var en aventurier, der i sin ungdom havde været i maltesisk og venetiansk krigstjeneste, og som af rejselyst havde gennemvandret Italien på sin fod. Fra ham synes Holberg at have arvet lysten til tidligt at se sig grundigt om i verden, uroen og det stridbare i blodet, sindets fantastiske og krigeriske element. Fra moren, Karen Lem og hendes slægt, synes han, så vidt man kan skønne, at have taget lysten til at fabulere, vittigheden og sindets lystighed i arv. Ludvig Holberg var det yngste barn af 12. Kun et år gammel mistede han sin far, 11 år gammel sin mor. Der er noget af den tidligt forældreløses tidlige modenhed og ensomhed udbredt over hans væsen og produktion. Han var en spinkel lille skoledreng, hissig, når han blev tirret, spydig, når han bed fra sig. Han gik først i Bergens tyske skole, så i latinskolen, lærte godt tysk i den første, godt latin i den anden, men lededes alt som barn ved de latinske disputerede øvelser, med hvilke disciplene blev plaget af rektor. Han bliver student 1702 ved Københavns Universitet, men tager af fattigdom straks ophold som huslærer på Voss Præstegård i Norge, går 1703 atter til København og tager der i løbet af et par år både filosofisk og teologisk eksamen, men lægger sig mere efter fransk og italiensk end efter metafysik og teologi, må så fattig som han er, atter tilbage til Norge, bliver på ny huslærer, kommer til at gennemlæse de dagbøger, hans husbond som ung mand har ført på rejser, og gribes selv af heftig rejselyst.